Diablo live, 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 live i Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Vi er til Gammel Torvdag i Svendborg, og jeg står her sammen med Xenia fra Peder Mosgarden. Xenia, du var jo med til DM her for nylig. Kan du ikke fortælle os lidt om den oplevelse? Det var en meget sådan speciel oplevelse. Det er noget, man simpelthen ikke plejer at være med garden. Vi har mange forskellige arrangementer og sådan noget, men DM, det er bare en helt speciel oplevelse, fordi at det er alle garder i hele landet, som der samler sig, og man hygger sig. Og til festen, for eksempel lørdag aften, alle de er fuldstændig ligeglade med, hvilken garde man går i. Man danser sammen, og man snakker sammen, og det er bare en kæmpe oplevelse at være sammen, alle sammen. Og det gik jo rigtig godt for jer over til Danmarksmesterskabet. Hvordan har stemningen været hos jer siden? Altså, den har været rigtig fed. Fordi vi var altså glade for, at vores trommekorps vandt, og tambokorpset kom på en anden plads, og det var også mega fedt. Og vores orkester kom på en meget, meget flot femteplads, og det var også rigtig fedt for dem. Så vi er bare alle sammen rigtig glade for de pladser, vi kom på. Og det er bare en helt fed oplevelse. Altså, det er vildt fedt. Og nu er vi jo så til Gammel Torvdag i Svendborg, og du skal være med til at optræde senere. Har du været med til det før her på Gammel Torvdag? Ja, det har jeg. Jeg har været med, jeg tror det er mit tredje år i år, eller fjerde år. Det er jeg ikke helt sikker på. Men jeg har i hvert fald været med mange år før. Og det er mit sjette år i garden, så det er jo meget fedt. Og hvad er det helt præcis, der kommer til at ske senere? Altså, vi samles alle sammen hen i garden, og så stiller vi os op, og så går vi ned i byen. Jeg tror lige, vi går en tur rundt i byen, jeg er ikke helt sikker. Og så stiller vi os på torvet, og så spiller vi lige for folk i en halv times tid, tror jeg det er. Og så, når vi er færdige, så går vi tilbage i garden, og så får vi lige noget varm kakao eller sådan noget. Og hvad betyder sådan en dag her for dig? Hvad synes du om den? Jamen, det er jo en fantastisk dag, hvor at vi kan vise, hvad vores garde den går ud på, og vi kan komme ud til folk med vores budskab om, at musik det er dejligt, og det bringer glæde til folk. Og det, ja. Tusind tak, Xenia. Rigtig god fornøjelse senere. Tusind tak. Hej, hej. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.